lige hurtigt op, for jeg sagde, det var sidste semifinal. Der var jeg lidt for hurtigt. Nej, det sidste femte finale. Det var også. Ja, ja, ja. Det var ret. Der er kommet grønt flag. Hver gang er ekspert 16 år under første semi. Det ligger tæt, det her. Det bliver stærkt. Det bliver speedjumpet. Ej, Emil Andersen, der tager stødsen lige til spørg på anden plads. Er det minimum? Ej, det er Anders Stødsen. Det er Anders Stødsen, vi har på tredje plads. Næste fuld med Nikolaj Hansen. Oliver Larsen har den irriterende femteplads. Jeg kan forstærke her, det bliver kvintet.